Lederne sætter ledelse på dagsordenen lokalt. Både her i dit område og i andre afdelinger på tværs af landet. Her i din afdeling har vi fokus på aktiviteter og initiativer, som skaber mere viden og engagement om ledelse lokalt. Vi holder konferencer, hvor personligheder og agendasættere inden for ledelse holder oplæg, og hvor ledelse sættes til debat. Vi hjælper med at udvikle ledere lokalt ved at spare og skabe netværk på tværs af brancher. Som lokalafdeling i dit område har vi adgang til lokale virksomheder, hvor vi arrangerer virksomhedsbesøg og udveksler ledelseserfaringer sammen. Vi blander os i ledelsesdebatten i den lokale presse. Hvis du vil deltage aktivt i ledelsesdebatten i dit område, kan du blive medlem eller bestyrelsesmedlem i en af ledernes mange afdelinger. Du er også altid velkommen til at komme med en god idé og til at give din mening til kende på vores lokale generalforsamling. Vi bringer dig videre og sætter ledelse på dagsordenen i dit lokalområde.